lige tid til at snakke lige nu, så kan vi ikke mødes senere hjemme hos dig, så kan jeg fortælle det? Jo, kan du vel godt. Emilie er her stadig. Ja, det er super. Okay, super. Så ses vi. Hej. Hey! Hej. Hvor er du af her også? Jamen, jeg skulle på arbejde, så jeg var sådan, jeg blev væk der, så ja. Okay, jamen, hvor skal du hen? Jamen, jeg skal til Assens. Okay, jeg skal til Nørresmed. Hvor arbejder du hen? Jamen, jeg arbejder i Brugsen. Okay, jamen, hvordan er det? Har du nogle gode kolleger? Ja. Okay, hvad laver du i din fritid? Ikke sådan rigtig noget. Okay. Nå, hvor bor du henne? Åh, der kommer en tog. Vi ses bare på sin tog, ikke? Til min mor og bedt hende om at komme og hente mig. Så du vågnede bare op derhjemme, eller? Ja. Fordi jeg synes da godt nok, det var en lille smule irriterende, at vi bare lige pludselig rendte lidt efter dig. Ja, det beklager jeg virkelig også meget, men altså, jeg har nok ikke været stand til så meget. Nej, ikke hvis du har andre til at ringe hjem. Det er også fair nok. Ja. Nå. Det der pizza, ikke? Det ser ret lækker ud. Det spiser vi ikke sig selv. Meet you one day, maybe next week. Gonna meet.
help. I have done it again. I have been here many times before. Hurt myself again today. And the worst part is there's no one else to blame. Monster!